tak fordi jeg måtte komme. Mia og jeg, vi er kommet direkte fra Roskilde Festival, så jeg er ubarberet og beskidt og sådan noget, men jeg tror, det går alligevel. Jeg skal tale om noget så ukontroversielt som legalisering af alt narkotika. Og jeg vil have den vinkel på det fra min egen baggrund som tidligere politibetjent. Det tror jeg, det er det folk, de helst at høre om. Alle statistikkerne og alle de der ting, dem kan man slå op på nettet. Og jeg ved ikke, om jeg i et eller andet omfang også prædiker på kuret. Jeg ved ikke, om der er nogen, der er specielt fantastisk uenige i det her forum. Så jeg vil fortælle om, hvordan jeg er kommet fra at være sådan en ung, blåret betjent, der ikke rigtig tænkte over tingene, til at være sådan en liberal aktivist, som jeg til synligheden er gået hen og blevet nu. Vi startede i 2006, hvor jeg fik ind i politiet. Jeg kom fra en karriere i forsvaret og sådan en semi-karriere hos Mærsk, hvor jeg havde været skibsofficerstuderende. Og jeg kedede mig egentlig super meget i de der ting. Jeg ville gerne tilbage og lave noget action og have noget fællesskab og sammenhold. Og hvis vi kunne gå med en pistol og køre udrykning, så gjorde det heller ingenting. Så det var min sådan, hovedmotivation for at komme ind i politiet og for at søge derind. Der var masser af mine gamle kammerater på forsvaret. Kjelsen dernede. Han er dog ikke politibetjent, men vi kender hinanden derfra. Der var masser af de der gamle drenge, der var kommet ind i politiet før mig, og det lød vanvittigt spændende og givende, og jeg ville også gerne ind. Så jeg startede med at søge i 2005, har det jo sådan cirka været. Kom ikke ind i første forsøg. Det var noget med samarbejdsøvelse, tror jeg nok, der røg et eller andet sted. Men i andet forsøg, der slap de mig igennem. Så jeg kom ind. Politiskolen startede fuldstændig grøn, og tænkte ikke rigtig over tingene. Jeg var bare ind og være betjent, og ind og hjælpe gamle damer over vejen og køre udrykninger fra en røver og lege soldater og sådan nogle ting. Og det kom jeg også til. Efter 8 måneder på politiskolen ude i Brøndby Øster, som jeg synes var vildt fedt. Jeg fik penge for at skyde maskinpistol, pistol, køre udrykningskørsel gennem København. Venstre om helleanlæg og alt det der fede, som politiet laver. Så kom jeg ud på stationspraktik ude på Station Amager. Det ligger ude i Tårnby. Og startede sådan min gadekarriere som politibetjent. Og man er helt rundt på gulvet, når man starter. Jeg kan huske, at jeg kunne ikke engang finde politistationen, når jeg skulle køre hjem med en anhold. Det var sådan lidt pinligt, men jeg fik sådan gelejtet mig hjem sammen med min vejleder. Og jeg blev hurtigt taget ind i alle de ting, som politiet egentlig skulle lave. Og jeg synes, det var sindssygt givende, sindssygt spændende og et voldsomt godt job, jeg ikke rigtig kunne forstå, at man kunne få penge for. Men det kunne man. Så i starten tænkte jeg, ikke en skid over, hvad lov vi håndhævede. Det stod i loven, at sådan var loven, og det var grund nok for mig til at lave de ting, jeg lavede. Så jeg har f.eks. i min praktik i lokalpolitiet med stor glæde gået mellem Christiania og Christianshavns metrostation og bare fanget folk i mærkeligt tøj med langt hår og spurgt, om jeg ikke måtte se deres lommer, fordi jeg troede nok, de havde nogle planterester på sig. Det kunne jeg ikke tage noget forkert i, og det gjorde jeg, fordi det stod i loven. Det gik der rimelig meget tid med på PD2, og jeg vendte sådan set ikke de urimelige narkotikalovgivninger på det tidspunkt. Hele perioden på 18 måneder, den kom jeg udmærket igennem, og jeg tror også, jeg fik ganske udmærket udtalelse fra min overordnede. Og så var jeg så på politiskolens tredje grundskoleforløb, PD3, som er sådan et teoretisk forløb. Og det var nok her, vi startede med at gå en lille smule galt i forhold til lov med forserende stoffer. Jeg skal sige med det samme. Jeg har ikke selv noget forhold, personligt forhold til narkotika. Jeg har prøvet at ryge hash enkelte gange på Roskilde Festival, hvor vi også er nede nu. Jeg har aldrig sagt mig noget. Jeg har prøvet at tage en halv ecstasy-tablet en gang. Det var meget sjovt, men det sagde mig heller ikke rigtig så meget. Så jeg har ikke sådan en stor erfaring med narkotika på brugerniveau. Det er sådan rent principiel overvejelse, jeg har. Nå, men i hvert fald, så på politiskolens tredje grundforløb der havde jeg noget, der hedder narkotika-ugen. Hvor vi brugte en hel uge på at lære, hvordan man fanger narkotikakriminelle. Sådan noget med at ligge på lure og køre efter folk og skygge dem, og sådan hvordan hele sagsgangen er omkring det. Og der begyndte jeg sådan for første gang at spørge, hvad er det egentlig, vi laver, og hvem er det, vi gavner, når vi gør de her ting. Og det kan jeg huske, jeg spurgte vores strafferetslærer om på politiskolen. Der kom op og spurgte, hvad kunne man ikke bare forestille sig, at narkotika var lovligt? Det synes han ikke lige umiddelbart, det var en god idé, og sådan var loven jo, og der blev ikke rigtig debatteret sådan dybdegående, hvorfor at lovgivningen skulle være sådan. Nå, jeg kom igennem PD3 hele skoleforløbet, og fik min eksamensbevis på politiskolen, og startede ude i beredskabsafdelingen på Station Amager, eller det der lå ude på Artillerivej på det tidspunkt.
Og her begyndte jeg så at læse den liberale litteratur og se nogle videoer med en fyr, der hedder Jack Cole på nettet. Han er en person, der var formand for noget, der hedder Law Enforcement Against Prohibition, hvor en masse tidligere politibetjente, tidligere dommere, fængselsbetjente, alt muligt, der arbejder inden for retssystemet, de argumenterer for og lobbyer for, at narkotika skulle være lovligt og reguleret af staten på grund af alle de skadevirkninger, der er. Det begyndte jeg så at synes, at det var egentlig meget fornuftigt, det her. Jeg begyndte at læse ind på 180 grader, sådan, og prøve at uddanne mig lidt i liberalisme og se, hvad det var for noget. Og jeg blev mere og mere overbevist om, at det, jeg gik og lavede på gaden, det var skadeligt, og det var sådan moralsk forkert at bestemme over folk på den måde, som jeg gjorde. Så overgangen har været noget glidende. Jeg kan huske, på gaden har jeg vendt det blinde øje til en masse folk, der røg cannabis. Jeg har ladt dem bare lige smide det i rendestenen eller ned i en rest, og så sagde jeg, at det skriver vi ikke mere om. Så overgangen har ikke været sådan meget brat. Den har været sådan glidende i forhold til min egen personlige holdning og hvordan jeg havde det med det. Jeg har ikke gjort mig bemærket på det her tidspunkt. Jeg har ikke diskuteret mine kollegaer. Jeg havde ikke skrevet noget eller gjort noget vanvittigt på nettet. Men jeg begyndte at skrive ind på 180 grader et indlæg, der sådan resonerede over mit eget forhold til at være betjent og til at håndhæve narkotikaforbuddet. Og det giver Ole Birk til sådan en klumme derinde, og jeg fik en masse ros, og folk sagde godt gået, og det var helt vildt fedt. Og så tænkte jeg, at der må være noget her, man kan bruge til noget, og det må gøres anderledes, det vi går og laver i politiet. For man skal tænke på, at sagsgangen i politiet, når man tager for eksempel en 5 grams klump hash, det koster vel en 4-5 mandetimer at skrive den kompas og indlevere den i Koster-centralen og alle de her ting, hvor man egentlig kunne have brugt tid på at beskytte borgerne på en fornuftig måde, i stedet for at rent faktisk at genere dem, som jeg endte med at synes, man gjorde. Så jeg tænkte, hvis jeg virkelig tror på det her, så vil jeg også gøre noget ved det. Så det endte med, at jeg skrev en artikel, en klumme, kald det hvad man vil, inden på 180 grader, hvor jeg skrev, at jeg nægtede simpelthen at håndhæve forbud på gaden. Kom selvfølgelig min ledelse på tid for at høre, og de ville gerne høre, hvad i alverden, at det her havde på sig. Jeg havde kort tid forinden også siddet nede i gården på politistationen til en sag, hvor der var nogle mennesker, der havde, nogle af mine kollegaer, der havde taget et kilo cannabis fra en person, de mente var påvirket i en bil. Så havde de renset bilen og fundet et kilo cannabis, og hele historien kom rigtig hurtigt til at handle om, hvor godt det var, at man havde taget et kilo cannabis fra personen, i stedet for at det kom til at handle om, at man måske havde forhindret en person i at køre andre ihjel. Det synes jeg var helt tosset, og de meninger ytrede jeg til stor undren for mine kollegaer, for jeg synes egentlig, det var en fæl måde at behandle den her mand på, der egentlig var helt fredelig med cannabisen, men der selvfølgelig skulle standses, fordi han kørte narkotika på virkning. Så jeg vil kalde op til ledelsen, de vil gerne høre hvordan min holdning er, så de her ting, de var, så jeg redegjorde for det, så jeg håndhæver ikke narkotikaforbud på gaden. Det kan jeg ikke få mig selv til, min samvittighed. Så det endte meget hurtigt med, at jeg blev taget fra gaden og blev sat i en skrivebordsstilling. Det havde jeg så ingen interesse i, så jeg søgte ret hurtigt orlov. Og blev kaldt op til samtalen på det øverste niveau, hvor der sad en politijurist. Og en af de højeste ledere inde i politiet, jeg kan ikke huske, om det var eller hvilken rang den havde. Men til det møde, der havde jeg taget min egen opsigelse med. For jeg vidste godt, hvad klokken var slået, og hvis jeg holdt på mine principielle holdninger, så ville jeg være blevet fyret trods alt. Så jeg tænkte hellere at være lidt foran gamet, og så sige op, for jeg vidste godt, at jeg kunne arbejde i politiet. Og så endte jeg stort set sådan en glidende overgang til, hvor jeg er i dag, til at være liberal aktivist, til at sælge 10 cannabis joints til 10 forskellige voksne mennesker. Jeg ved ikke, om der er nogen, der har købt det her, det tror jeg ikke, der er. Men i hvert fald lave helt events, sådan ud af at lave fredelig liberal aktivisme. Vise, at der er noget folkelig modstand imod forbuddet, og vise, at civil ulydighed, det også kan betale sig, for det mener jeg, det er en utrolig vigtig sag at sige, som borger at sige, hertil og ikke længere fra myndighederne. Vi vil ikke finde os i, at vi blander i, hvad vi ryger, hvad vi drikker, hvordan vi lever vores liv, så længe vi ikke skader andre. Det er sådan mit udgangspunkt. Og jeg har bevæget mig fra at være en lidt utænkende venstreagtig liberal person til nok at være helt over i, hvad man vil kalde, narkokapitalisme. Altså til at være meget lidt statsbekarstret i det hele taget.
Så det har været sådan en meget glidende udvikling for mig. På et tidspunkt, så blev det mistet. Så havde jeg jo samme holdninger som alle mulige andre, og så noget med at privatisere alting og privatisere politiet. Det mente jeg var fuldstændig vanvittigt, men nu så er det sådan nærmest den vej, jeg går som rent sådan personligt. Så det har været noget af en tur. Jeg har sådan set ikke så meget mere herefter at interessere, så hvis der er nogen, der vil stille spørgsmål til de tossede ting, jeg har gået og gjort, så er de velkommen. Louise? Ja, altså jeg er sådan set ikke bedre i det, du siger, Lars. Noget andet, jeg tit undrer mig over selv i forhold til det her med digitalisering af det, det er, vil man komme det kriminelle til livs ved at lovliggøre det, sådan at der simpelthen ikke vil være grobund for at være noget kriminelt i og med, at det er lovligt. Man kommer ikke alt kriminalitet til livs ved at legalisere cannabis, men min tid på gaden i politiet, der kunne jeg se, at cirka halvdelen... Men cirka halvdelen af alle de indbrud, jeg har været ude til, og det er temmelig mange, kun de 3,5 år, jeg har været i politiet, der er cirka rundt regnet, kan man se på knægtene, at det er narkomaner, der har gjort det. Det er meget uorganiseret, det er gået efter de let omsættelige varer. Den del af kriminaliteten, der er kommet til livs, og alle de skyderier, der har været i København sådan fra 2007 frem, der har været sådan en hel del, de ting er jeg også ret overbevist om, at dem vil man komme stort set helt til livs, hvis man legaliserer stoffer, altså specielt cannabis. Hvor stor en del af markedet for hash, eller hvad man kan kalde det, illegalt sidder over hos kommunen? Jeg kender ikke procentdelen om, hvad de forskellige sider på er illegalt set, men jeg ved, at omsætningen på Christiania er cirka 1 milliard kroner om året. Og der er altså et kæmpe, kæmpe profitmotiv i at håndhæve, altså at beskytte sit eget marked med vold. Så omkring 1 milliard kroner i København, cannabis alene, jeg kender ikke tallet på de andre stoffer og produkter. Men min erfaring på gaden er også, at det er cannabis, der er mest udbredt. Der er rigtig mange, der ryger cannabis, og der er ikke så mange, der tager alt muligt andet. Det er sådan et mindre segment. Torben? Hvis du legaliserer altså alt narkotika her, så må man jo også legalisere produktion af det. Distribution til en lands grænser. Det vil også eksportabilitet. Altså, vi kommer til at få nogle problemer i forhold til andre lande omkring os, som må være meget store. Er det ikke fordi, jeg synes også, vi skal legalisere det, men jeg synes, der er nogle åbenlyse konfliktområder der i forhold til, ja, ikke bare internationale aftaler, det er også indgået, ikke? Men også bare godt naboskab i forhold til alle vores nabolande. Ikke? At det er jo simpelthen et narkocentrum for... Det tror jeg godt kan være bare, det er også grunden til Holland, de trækker noget af deres liberale politik omkring cannabis tilbage, lader det til. Men det kommer heller ikke til at ske, som jeg gerne vil have det. Der kommer ikke til at være et fuldstændig frit marked. Det kommer til at være sådan en apotekerløsning til at starte med, er jeg ret sikker på. Og selvom jeg ikke går ind for, at staten skal sælge narkotika, så er det trods alt bedre, end det er nu. Så man går sådan fra 90% ren ondskab til omkring 10% ren ondskab. Så det er bare at vælge the lesser evil egentlig. Så jeg bifalder helt vildt en statslig løsning til at sælge narkotika. Det lyder ikke særlig anarkokapitalistisk, men det er bedre end i dag. Lars? Det var mere end Lander. Altså hvis man lægger sæden has til at starte med, så vil man få mange flere lovlige arbejdspladser, fordi hvis der er sådan en legaliseret, så er det jo også legalt at lave. Så vil der komme flere penge i statskassen igennem, og pludselig vil der være en hel masse, som der ikke behøves, og det skulle være på understøttelse for bistand. Fordi at man skal have penge igennem banken på vidt for, at man kan betale for noget som helst. Så der er mange, der tager røven på systemet, uden at de ønsker det, men de bliver tvunget til det, for at de overhovedet kan have et sted at bo. Jeg tror, det har nogle positive økonomiske konsekvenser. Og hvis man så gjorde det, så burde man faktisk at tage, at det lige præcis er de busser, der sælger det i dag, dem der står ude på Christiania, dem der har deres rygeklubber, at det var dem, der blev, og hvis du skulle godt vente for den branche, så fik du læreplads og blev uddannet derhen. Med hård narko, helt klart, så skal man gennem apoteket, for hvis det var, det blev lægget også der, så ville det blive lavet på rigtig laboratorie, så der ville ikke være alle de forskellige giftstoffer i, som bagmænd, der smider. Jamen, jeg er enig med alle de bagmænd. Det ville mange liv, og det ville også få penge i kassen. Okay. Og det ville også være nemmere for folk, som der har et rigtig stort penge til at søge om hjælp, fordi de føler sig kriminelle. Jamen jeg er sikker på, at det har masser af positive konsekvenser. Alene det, at folk ikke bliver udsat for indbrud, men også selve håndhævelsen af forbuddet. Jeg tror, der er sådan en økonom i USA, der har regnet på amerikanske forhold,
Og så hvis man overfører det til danske, så tror jeg, man vil spare omkring 9 milliarder kroner om året på ikke at håndhæve et indtægtsforbud. Jeg kan også tænke på, at ca. 20% af den danske fængselsbefolkning, der sidder inde, det er alene på grund af offerløs narkotiske kriminalitet. Og det koster altså mange penge, at folk fængsler i døgnbrit. Så ja, det kommer til at have rigtig mange positive konsekvenser, men igen, det kommer ikke til at blive min narkotikapitalistiske løsning. Det kommer til at være en statsløsning til at starte med. Så jeg tror sgu ikke, at de pusher, der står ude på stenen, at de kommer til at have noget som helst med det at gøre. Hverken ved statsløsningen eller min løsning, fordi de kan ikke konkurrere med 7-Eleven. Det kan de bare ikke. Så de bliver arbejdsløse, og så må de finde på noget at lave. Så blot. Jeg tænkte, hvor dine kolleger inde på politiet, at de overhovedet ikke reflekterer, og vil de gøre hvad som helst, bare det står i loven. Jeg hørte på et tidspunkt, at en klumme nu er en burkaeksætning, og hvis det blev ulovligt at gå en burke, så ville det gå rundt indgående op og en burke herfor. Både og, tror jeg. Det eksempel, du nævner, det var til det møde, jeg havde med min delingsfører inde på inde i beredskabssektionen. Og jeg spurgte ham sådan lidt, gik til modangreb, sådan lidt for at spørge ind til hans holdninger. Jeg spurgte ham, hvis det var, at det blev ulovligt at gå med burka, ville du så håndhæve det forbud? Så sagde jeg bare, clean, ja, det vil jeg. Det overraskede mig lidt, at han var sådan en lidt en lovrobot. Men sådan er alle jo ikke, og folk de reflekterer jo sådan i ret stor omfang over deres arbejde. Men jeg tror bare, at mange betjente sådan lider af det, man kan kalde kognitiv dissonans. Altså, de får penge for ikke at forstå det. Hvis de begynder at forstå det, så er det ikke noget job mere, hvis de handler på det i hvert fald. Så når man får penge for at håndhæve et forbud, så er man svært ved at se, at det skal, det skal stoppe med at håndhæves. Jeg tænker også på, at vi er 41, hvor det er nogle år, der skal være næste. Kollegaer dengang, så ikke er det problem med at gå ud og folk skal stole klart på loven. Ja, man kan få folk til mange ting, hvis det står i loven. Det er desværre, ja. Kender? 43. I hvor høj grad tror du, at folk i, hvad skal man kalde det, systemet, uanset om det så er politikere eller politiet, at der er imod en legalisering, de rent faktisk er bange for, at de ikke ved, hvad der kommer, i stedet for, hvis man legaliserer at have hash og narkotika. Man kan sige, at kriminelle, de holder vel ikke op med at være kriminelle, så finder de på andre kriminelle ting. Det går eventuelt være værre. Det er i hvert fald et meget, meget udbredt argument, fordi folk med det argument, de går tilsyneladende ud fra, at mængden af kriminalitet skal være konstant. Men det er den jo bare ikke. Hvis man legaliserer narkotika, så er jeg fuldstændig overbevist om, at mængden af kriminalitet samlet set vil blive mindre. Der vil ikke være narkotikahandlere, der tænker, nu skal jeg finde på noget andet, i går og røve banker. For der er også den finurlighed ved narkotikakriminalitet, det er jo offerløst. Så det er utroligt nemt at starte på. Du behøver ikke at overvinde dig selv ved at stå en gammel dame ned og tage hendes taske. Det er noget, de fleste mennesker har sådan indbygget modstand imod. Men det er ikke særlig svært at sige, her er en pose, du gerne vil have. Her er nogle penge til mig. Det er en utroligt nem og offerløs form for kriminalitet. Så mange beskæftiger sig med det, som ikke vil beskæftige sig med andet, er ret sikker på. Du kan bare tænke på, at hvis andre forenede virksomheder, hvis de blev frembeskattet, så er det jo ikke sådan, så det er sådan set ligegyldigt, fordi de finder bare et nyt forretningsområde og tjener lige så mange penge. Sådan hænger verden jo ikke sammen. Og det gælder for narkotikakriminalitet, som det gælder for alt muligt andet, ikke? Det er god økonomi. Hvis du brændeskatter dem, eller forbyder dem, eller forhindrer deres forretningsområder, jamen, så får du selvfølgelig mindre af det. I det her tilfælde, så får du mindre af noget, som du ikke ønsker så meget af. I tilfælde af en virksomhed, så får du mindre af noget, du egentlig gerne ønsker, ikke? Det er jo også derfor, det er pusherne, der skulle have lov til at sælge hash, hvis det er, det blev lovliggjort. Alle skal lov til at sælge hash. Netop får ikke at føre dem videre til, at de skal finde på noget nyt kriminelt og lave penge. Og de har allerede styr på, hvad de har for mig. Jeg har et spørgsmål, der ikke lige relateret til narko. Der har været et par uheldige eksempler her for nylig, hvor politiet har grebet ind over folk, der har udtrykt forskellige holdninger i forbindelse med Hu Jintaos besøg. Var der en kvinde, der fik frataget tibetansk flag på gaden af politiet. Og for nylig var der et eksempel på Lolland, hvor politiet tog ud og strøjt et naziflag. Det er selvfølgelig ubehageligt at blive snedt op i sin flagstang, men det er jo rent faktisk helt ulovligt. Og begge gange var det synlædende under ordensbekendtgørelsen. Under det tibetanske flag, de troede med at sige, hvis vi siger, at vi tror, du har noget narko på dig, ellers kan vi ikke rensage dig. Visitere dig. Visitere dig, det er præcis.
hvordan de enkelte politibetjente, hvordan får de det her ind i hovedet? Det forstår jeg ikke helt. Altså, de finder vel ikke selv på, at opføre sig på den måde. Det virker lidt absurd for mig. Er der nogle overordnede, der for eksempel for Rui Yatares besøg siger, hvis I ser noget tibetansk flag, altså jeg tror, de første politibetjente dagen før, vi har været stand til at identificere et tibetansk flag, vi skal være helt ærlige. Hvordan foregår det? Altså, kan du belyse det? Jeg tror meget, det du hentyder til, det er nok lige et niveau op, men ikke mere end det, sådan set. Og du er ret i ordensbekendtgørelsen, det er en meget, meget gummiagtig bekendtgørelse. Man kan proppe alt ind under. Man kan sige, hvis tre rockere går ned af strøget, så forstyrrer de den offentlige orden. Væk med dem. Altså, der er nogle meget hvide beføjelser, man kan putte ind under ordensbekendtgørelsen. Også som jeg synes er direkte grundlovsstridige. Men jeg tror sgu ikke, altså det ved jeg, man resonerer ikke så meget over det, man tænker. Der er noget uorden her. Et tibetansk flag, det må vi nedkæmpe med det samme. Altså, sådan er det desværre. Man har ikke gjort sig tanker om grundloven, eller om individuelle rettigheder, eller de klassiske liberale tænkere. Det gør man ikke. Man handler i nuet, og så gør man desværre nogle af de ting, som du siger. Tilbage på narkoen der. Kunne man forestille sig, at gruppen af folk, som bruger de hårde stoffer, den vil blive større, hvis det bliver legaliseret, og at det kunne blive et nyt samfundsmæssigt problem, og hvad du gjorde der overvejelser omkring det? Man kunne sagtens forestille sig, at gruppen ville blive større, sådan momentan i hvert fald, men jeg ser langt, langt hellere, at folk de skader sig selv og tager den konsekvens, end at bare en eneste person bliver skudt i sådan en drive-by shooting ude på Nørrebro, som der har været. Altså, så vil jeg hellere have, at der er nogle tusind flere, der bliver narkomaner, og der tager skade af det, under deres eget frie valg, end der er en eneste person, der får indbrud i sin lejlighed, eller bliver slået ned på Nørrebro, fordi man er for bred over skuldrene, eller man har for kort hår, og de tror, man er en konkurrent til deres narkotiske marked. Så ja, jeg tror, der er en tendens, at det godt kan være en boble, lige når det bliver legaliseret, hvis det nogensinde bliver det påværende. Men det ser jeg som det mindste problem. Og det viser sig, at i lande, hvor man rent faktisk har en mere liberal tilgang til det, folk bliver ikke narkomaner i hobetal. I Portugal for eksempel, der er andelen af narkomaner gået nedad, efter man legaliserede besiddelse. Så der er ikke noget, der tyder på heller, at der skulle komme mange flere narkomaner ved at legalisere. Lars? I det øjeblik, du får legaliseret narkotika, så har rockerne jo mistet deres arbejde, så at sige. Du er deres værste fjende i virkeligheden, ikke? Altså, politiet og sådan nogle, de er jo bare med til at holde prisen oppe, så de tjener flere penge. Jo, rockere, de burde være meget, meget glade for politiets indsats. Altså, og man ser det også på verdensplan, at nogle af dem, der sådan er omveje, støtter kriminaliseringen af narkotika mest, det er faktisk narkotikakartellerne, der sådan kanaliserer penge ind i håndhævelsen af det forbud, de lever af. Så selvfølgelig er jeg ikke særlig god for rockere og deres virksomhed. Og omvendt. Hvis det blev legalt, og folk kun får deres hårde narko uden recept, så kan du kun få et begrænset mængde, og lige så snart det står for lovligt, så vil du få endnu flere penge for det, hvis du kan skaffe det ud over det, folk selv kan få, hvis de godt vil have mere. Jeg mener heller ikke, at der skal være noget på det. Du vil jo stadig have et marked at arbejde på. Et illegalt, eller hvad? Ja, alligevel. Selvom det vil give lovligt. Jo, for hvis du er, du gør lovligt, sådan er det med mange ting. Hvis det er lovligt, og du er færdig i det, selvom du ikke kan få det op på problemet, eller nogle andre, der kan til dig, så kan alle lige pludselig, de kan faktisk tjene flere penge på det, end hvis det var ulovligt. Men det du siger nu, det er jo heller ikke lovligt, så. Altså, nej, jeg mener, det skal heller ikke med. Samtidig, at de vil faktisk samtidig, have noget så skulle at arbejde for. Så på den måde kan jeg ikke se, at de skal have dig så meget. Ja. Jo mere det. Ja, ja, ja. Jeg kan godt se, hvad du lidt mener, og så alligevel ikke, fordi det du nævner nu, det er jo ikke et frit marked. Receptpligten er ikke et frit marked. På et frit marked, der vil der ikke være den her følgekriminalitet. Det er der stadigvæk på et receptpligt marked. Ja. Det ville jo også være, hvis det var, at skulle købe træning, så ville det blive et receptpligt marked. Jeg ved ikke, hvilken løsning man vælger, men jeg tror ikke, at det bliver receptpligtigt. Cannabis i hvert fald. Nej, det er jeg tænker på de hårde marked også. Ja, det er jo ikke. Jeg tror, det er langt ude i fremtiden, at hvis det var, at det skulle blive så lovligt. Ja. Jeg ved ikke om det er lidt også tosset, at du, meget det du taler om, det er jo noget, der handler om liberalisering og sådan noget. Nu er vi jo venner på Facebook, så jeg ved det, at det er at læse humor. Der må ligge en eller anden konfliktsituation i at læse noget om at håndhæve noget lovgivning, samtidig med at man går ind for noget liberalisering eller noget. Hvad har du gjort der? Så, er tanker omkring det?
Der er sådan noget af det, du nu læser, som jeg synes er helt vanvittigt. Altså, jeg har lige været op til en eksamen i individets grundlæggende rettigheder, og det skulle man tro, det var lige nede af min ærlige et eller andet sted. Men der er masser af positive rettigheder inden for både grundloven og EMRK, altså den europæiske menneskerettighedskonvention. Og det er da lidt svært at sidde og skrive en eksamensopgave om, at ja, hans rettigheder er blevet krænket, fordi han ikke har fået noget af staten eller et eller andet. Så det er der sådan, jeg kan skrive nok nogle ting nogle gange, som min underviser eller censor synes er helt tosset. Så du er ret i, at der er noget modstrid, men altså at sætte sig ind i et stofområde, det kan man godt gøre, selvom man er uenig i, hvad der står. Ja. Altså, hvad vurderer du sådan alt andet lige, at politikernes argument for ikke at legalisere det, det sådan er, hvis vi store det lige? Er det fordi, nej, det er farligt, og hvis vi lovligt gør det, så forsvinder det? Eller hvad? Jeg tror, argumentet udadtil, det er, at man beskytter borgerne mod sig selv, men argumentet indadtil, altså en del af det, det er jo, at de er bange for at miste vælgere. Altså, vi er sådan mainstream-politikere, som, pick anyone, vil sige, at al narkotika skulle legaliseres. De ville jo tro, at det var ud af Folketinget med det samme. Hvad er deres argument? Hvor I står det argument i, at man beskytter nogen mod sig selv, hvis man lov at gøre det? Det er altså, jo folk et eller andet sted, jeg er helt uenig i argumentet, men det er jo argumentet, at folk kan blive narkomaner, og vi skal beskytte børnene og sådan noget. Det er usagligt. Ja, det er meget, meget usagligt. Helt rusmiddeldebatten herhjemme er dybt usagligt, i hvert fald inden i Folketinget. Det er vi enige om. Det er jo også bevist, at forholdet ikke udvirker. Vi tager spørgsmål. Hvad var pæst ved? Skal vi behøve på Carsten Aarhus næste 50 år på næsten fakta, eller kommer der fakta ind? Jeg tror, der sniger sig fakta ind, blandt andet igennem Jochen B. Olsen, sådan der begynder at se nogle fornuftige ting fra Folketingets talerstol, og det bliver også mere og mere mainstream. Hvis man ser sådan nogle klummer i store dagblade, så er der faktisk folk, der nævner sådan af til, at i hvert fald cannabis skulle være lovligt. Lige for nylig Katrine Lilleøre, mener jeg, der skrev sådan en frivillig hash nu eller sådan noget. Altså det så man, jeg har ikke lagt mærke til det for bare 5 år siden, at der har været sådan forholdsvis almindelige mennesker, der siger, at det her det er tosset. Ej, så ville vi lige have rigtig nu, og så kan du se, at det er jo kraftigt med alle folk mellem 20 og 60 år, der er hasplantet eller hamplantet og stående. Det er jo lige så anvendeligt som tomater i løbehuset. Det sker jeg selv. Det ved jeg ikke om. Eller også er det kun på Amager. Det skipper på Enhedslisten tale langt og varmt om fri narko. Ja, der er vi også fuldstændig enige i Højre for den skipper. Jeg er bare ked af udviklingen på klubben. Jamen, jeg synes, at Enhedslisten på mange emner, der handler om personlig frihed, som er helt nede på det grundlæggende, og se bort fra alt økonomi, de mener nogle fornuftige ting om i hvert fald cannabis. Det er ikke helt rigtigt, fordi deres argument for en legalisering er, at det er ikke et frihedsargument. Nej, argumentet er et skadesargument, ja, at cannabis er ikke lovligt alligevel, så nej, de bunder ikke noget ideologisk på deres side. Og det betyder bare, at de jo til hver en tid så vil forbeholde sig ret til at forbyde alt muligt andet. Det er ikke et grundlæggende argument for frihed. Det er bare, at det her, det er okay ikke at forbyde. Det er jo ikke rigtigt noget argument, når det kommer til stykket. Enig.